Jamen, så er jeg ankommet til hotellet, og det har været en lang tur. Det har taget lige godt 28 timer, fra jeg tog afsted hjemmefra, og så til jeg er her på hotellet. Så det er rimelig lang tid. Jeg kom i morges, og har så været lidt rundt i byen og fået pakket ud og sådan nogle ting. Så nu er jeg sådan ved at være rimelig godt træt. Det er snart... jeg sov lidt i flyveren. Men ellers så nærmer vi os snart 48 timer siden, at jeg stod op. Så jeg kan godt mærke, at jeg begynder at få grus i øjnene. Hotellet er sådan rimelig sparsomt. Det er ikke, fordi det er sådan det mest fantastiske. Men i forhold til junglen, så er det jo luksus. Her er så mit skrivebord, hvor jeg skal sidde og klippe lidt video. Og her er badeværelset. Det er heller ikke så meget at råbe op om. Men det er der. Det er en god, stor seng. Og her der er min rygsæk. Jeg er lige blevet færdig med at pakke den her i dag. Og det har fået geler og det hele her foran at sidde. Så det virker rigtig godt. Den er mine tøfler. Og når man bruger størrelse 47, så er det ikke altid, at det er så hensigtsmæssigt at have dem inde i rygsækken. Så derfor så har jeg sat den udvendigt. Men ellers så virker den sådan meget godt kompakt. Og jeg skal lige faktisk til at veje den, så det kan jeg jo lige gøre med det samme her faktisk. Så jeg stiller kameraet der, så kan vi lige se, hvad det ender med at sige. Og den siger lige præcis 9 kilo. 9 kilo. Preciosa, ¿cómo estás? Oh my God, Marco! I dag er det så tirsdag, og i går der gik jeg koldt, da klokken den var 5:30. Til gengæld så vågnede jeg så klokken 3 i nat og kunne ikke sove mere, så jeg er lidt ramt af jetlag. Men var ude at løbe en tur i morges, og det virkede fint. Ben der har det godt, og har en lille smule bøvl med en ankel og en lille smule ondt i lænden og sådan lidt. Men ikke noget, jeg tror, der ikke kan løbes væk.
Det var så helt vildt hårdt at være ude og løbe. Byen ligger i 3400 meters højde, og jeg tror det var den hårdeste 5 kilometer jeg nogensinde har løbet. Men ja, sådan er det vel. Men med tanke på at temperaturen så stiger til 35 grader og en luftfugtighed på 100%, og så skal løbe med 9 kilo plus 2,5 kilo vand på ryggen, så er der ikke nogen tvivl om, at ham den lange for Næstved, han bliver presset helt vildt. Ja, det må vi jo så se, hvordan det går. Jeg har været lidt ude at kigge på byen i dag også, men ellers så regner jeg med, så vil jeg bare vende tilbage, når vi er på vej op til basecamp. Så. Det er basecamp fra første dag, og så må vi så fra i morgen af sove i hængekøjer. Så i dag der bliver det desværre tæt. Jeg havde glædet mig til at skulle i hængekøjen, men det gør vi fra i morgen af. Her har vi så lokummet, og det er jo fine forhold i forhold til hvordan det var i ørken. Her der er der jo ligefrem noget gulv man kan stå på, og tag, og jamen, det er jo simpelthen så fornemt. Og her har vi så junglen der starter, og jeg tror nok det er hernede af vi skal. Så er den eneste der åbenbart lige synes jeg skulle ud og undersøge området her. Pænt alene her, men blade. Prøv at se her. Vi skulle gerne komme ned på den vej til sidst, så vi skal ned af skråningen hernede igennem træerne åbenbart, og så til sidst så kommer vi op, og så skal vi ned og løbe på den vej der, videre rundt i morgen. Jamen, så er jeg kommet på plads i teltet, og ja, en af de løbere, eller den løber, som jeg skulle have haft som roommate både på hotellet den sidste dag, inden vi tog afsted, og nu også her på turen, han er ikke dukket op. Så jeg har sgu fået enværelse, så det er jo fint godt. Så jeg har jo fået plads, jeg har fået ting ligge under lag, så jeg kan lægge ekstra blødt den her. Og ja, så har jeg jo god plads til at både bruge og snorke og fylde og ligge på spot i teltet og så videre. Så det er nok det sidste luksus, jeg lige får her den næste uges tid. Men ellers så føles det sådan meget godt. Jeg har stadigvæk lidt bøvl med min ankel, og det fylder desværre lidt, synes jeg. Min ryg synes jeg har fået meget godt styr på, så der er ikke sådan noget, jeg sådan lige er belastet af. Men det synes jeg godt nok, at nu her bare, da vi skulle gå op ned fra briefinglokalet af og så op til teltet her, der synes jeg allerede, at jeg mærker det i gang. Og man syger jo nok også sig selv lidt, men jeg vil godt nok være ked af, hvis jeg allerede skulle starte med at løbe og i gang. Så bliver det rigtig langt. Men jeg starter stille og roligt ud i morgen med stavene, har jeg besluttet, og når vi så kommer ud på noget grusvej, så ryger staven om med rygsækken, og så får den lidt gas ned til camp, og så håber jeg, at jeg kan hente lidt af det der. Og så må vi så se, hvordan det så går. Men jeg synes, det føles ellers på nær Liangen, så føles det rigtig godt, og folk er søde og rare, og der er en god stemning, så det skal nok blive godt.
How do you feel, guys? Are you ready? Nervous. Tired. No, we're good. We're good. Hi. Hello. Looking very complicated. Our Spanish friends. Are you ready? Great. Så er vi ved at være klar til at tage afsted, og folk er ved at være nervøse, tror jeg, men ja, det bliver godt at komme i gang med. Så må vi se, hvordan det går. Vi starter lige med at skal løbe opad. Vi er jo her i de her 3200 meters højde, så rygsækken godt pakket, 12,5 kilo, og så skal vi lige en kilometer eller 2 op ad bakke til at starte med, så det er dejligt. Det er helt sindssygt det her. Kæft, det er fedt, men det er edderbanken hårdt. Vi har løbet 6-7 km, og jeg har allerede helt smadret i benene. Men vi lader til anklen hold. Prøv at se her. Fedt. Snart 19 km, så nu er jeg halvvejs. Det begynder at regne lidt, og vi kommer ud på sådan en sti, en grussti, en muddersti. Og det skulle vist nok være, det meste af vejen skulle være sådan noget her. Det er jo egentlig okay, i hvert fald i forhold til de første 10-15 km, eller 12-13 km, som bare var så helt sindssyge skrænter. Man skulle op og ned af både lår og knæ, de syrer bare fuldstændig til. Også min ankel har det faktisk meget godt, og min ryg har det godt. Men jeg kan selvfølgelig mærke det i hofter og lår og knæ og sådan noget. Men det er sådan mest almindelig træthed, synes jeg. Placeringsmæssigt, så tror jeg, at jeg ligger sådan nogenlunde midt i feltet. Måske lidt mere for lidt forrest i mere midten. Så det føles okay. Jeg kan godt mærke, at rygsækken er tung, fordi at den vejer jo trods alt de her 12,5 kilo. Så 11,5 kilo. Jeg er da ikke overdrevet. Så jeg skal lige have spist noget af det mad og sådan noget, så vi bliver lidt lettere her til de næste par dage, hvor der kommer der endnu flere skrænter, endnu mere mudder. Så det bliver en hård omgang. Nå, vi ses. Så får vi også lige et regnskyld her. Det er jo hvad man kan forvente, for de skylder det der sveden af. Vi er lige smuget op her. Vi mangler Sean. Og så har vi Brooke. Og Sean han er bagved.
how's it going? Feeling good? Yeah, surviving the first day. Yeah. Tough on my leg, Yeah, it is. but other than that, feeling strong. It has been a tough one. A lot of downhill. Yeah. I think I'll make it to the end today. No shit. Think about tomorrow. Så vi kører på. Så vi er gjort klar til at komme i seng, og det har været en god dag. Jeg tror, at jeg kom ind på en 5.-6. plads, så det var jo meget bedre end forventet, og har egentlig en rimelig gode ben, selvom at jeg var lidt skeptisk i morgen, må jeg sige. Nu må vi så se, hvordan I har det i morgen. Vi har løbet rigtig, rigtig meget ned ad bakken, så jeg kan godt mærke lår og knæ, men generelt god følelse. Så og her skal jeg sove i nat. Som jeg så, fik vi jo en ordentlig byge, så alt er sjaskvot. Så det er vi så lige i gang med at tørre i en luftfugtighed på 98% eller sådan noget. Så det skal nok gå rigtig godt. Så det bliver hyggeligt at komme tørret i morgen. Vi ses i morgen. Så er det dag 2, og det er den stage, som hedder Amazona. Og vi har fået at vide, at den skulle være en 36 km. Og benene har det sådan i ømme, men ikke noget, der sådan virker som en skade i hvert fald endnu. Så det håber jeg på, at jeg kan holde hele dagen. Og vi er lige stået op. Klokken den er nu 7, og løbet starter klokken 9. Så vi har stadig 2 timer til at få spist morgenmad og få drukket lidt kaffe og sådan lidt. Så det bliver altid. Feeling today? Okay. Okay. Bit sore from yesterday. Yeah. Knee problem, but gonna keep Going. Same as yesterday. Yeah. Walk and run. No pain, no gain. Exactly. Got to get to the end. Hey guys. All the camera guys. Hvad så, Sonny? Er du klar? Nej, nu må du blive her. Det er en helt ny uvant situation, du er i. Hold da kæft. Der er sat et helt vildt højt pace i dag. Vi løber med 11.6, og det er altså stadigvæk med en rimelig tung rygsæk på, jeg skyder på, den vejer 10,5-11 kilo. Og vi har løbet snart 6 km, så der er et godt stykke vej nu. Så jeg håber, jeg kan holde til det. Alternativt så sætter jeg tempoet lidt ned, når vi kommer væk fra stierne, eller væk fra grusvejen her. Fordi så bliver det også varmere, og så kommer der en masse klatring og floder og sådan noget der. Så jeg tænker, det vil være en god idé at få løbet nogle kilometer nu, og komme lidt frem i rækkerne. Jeg tror, jeg ligger nummer 3 eller nummer 4 lige nu. Men det skal der nok blive lavet om på senere, når vi rammer bakkerne. Men status er, at det er i hvert fald lige nu løber over evnen. Men det går ned ad bakker, det er næsten hårdere, og løber bremse. Så det er et eller andet med bare at lade benene hjule derudad. Hola. Hey guys. Thank you. Så er vi kommet ind i junglen og har løbet de første 14 kilometer faktisk. Dem løb jeg med 11.5, 11.6 eller sådan et eller andet. Så det var faktisk rigtig, rigtig godt. Og ligger fint i feltet. Jeg tror nummer 5 igen eller sådan noget. Men nu er vi så godt nok kommet ind i junglen her igen. Og det er drønende varmt, jeg ved ikke hvad det er.
3-35 grader, og så er det monsterfugtigt. Det er sådan, så vandet løber ned ad træerne. Og vejen her, det er en masse sten, våde, glatte sten, og det kan jeg simpelthen ikke med den ankel, jeg har. Den tør jeg simpelthen ikke at løbe. Så jeg har besluttet at gå lidt. Så beslutningen om at vi får løbet de første 14 har i hvert fald været god. Så må vi se, hvor mange der kommer og overhaler mig i det her. Men det er smukt, det er spændende. Og nu er vi i hvert fald på vej ind i Amazonas-junglen. Og der er cirka 17 km hjem endnu. Så lad os håbe, at ankler og det hele holder til det. Så skal vi hjem og have benene op. Shit, det er nogle hårde kilometer det her. Efter vi har faktisk løbet, jeg tænkte lige på før, jeg regnede sammen siden i går, har vi faktisk løbet cirka 40 km ned ad bakke. Så lårmusklerne de er bare fuldstændig balleret. Og så lige ud på det her, med alle de her sten her, det er helt åndssvagt. Så det går pænt nas lige nu. Men det er kun en træthedsømhed. Men det kan jo selvfølgelig også være nok. Så vi må se, hvordan det går. Vi tager det lige stille og roligt her. Jeg må hellere få pakket kameraet væk, inden jeg tager det eller snubler eller et eller andet, så jeg kan bruge min stave. Prøv at se her en gang. Det er helt åndssvagt. Og det mest syrede, det er, at de der 6, ja, nu ligger der jo 6-7 stykker foran mig, de løber på det her. Det kommer jeg ikke til. Det er helt sikkert. Nå, men vi ser, hvordan det går, og hvor langt der er hjem. Forhåbentlig er der ikke så langt med det her endnu. Indtil videre, så har der været en 5 kilometer sådan her, så det må godt snart stoppe. Jeg tror, jeg skulle vi skal over noget flod. Det er meget godt, så kan jeg lige få vasket fødderne. Der var også ild i den. Fedt nok. Så er der så mudder igen. Hola!
helt alene. Jeg har lige kuret 15 meter eller sådan noget ned ad en skrant, i sådan en mudderskrant. Så jeg tror, jeg er rimelig godt bladret bagpå. Jeg kan lige prøve at kigge. Og så også en myg. Nå, nu lader det til, vi kommer lidt ud af det her. Jeg har ondt i mine lårbasser. Jeg synes, de er ømme. Nu kommer vi ud i et område, hvor jeg tror, jeg kan løbe lidt igen. Så vi ses. Der er i øvrigt cirka 9 km tilbage. Så det har været en hård omgang her til sidst. Nu mit ur siger 24,5 km, og det kan simpelthen ikke passe. Jeg tror simpelthen GPS'en slår fra, når der ikke er dækning her. Jeg skulle meget gerne have løbet længere. Eller løbet. Jeg synes, jeg har gået meget. Det er simpelthen så varmt, og det er fugtigt, og det er meget af det er pisseglat. Det er mudder og sådan noget, men det er super flot. Nå, det må være nok for i dag. Vi ses i camp. Jamen, det var så dagen nummer 2, og ja, der er varslet skybrud, så jeg ligger her i hængekøjen og har taget regnslag over. Så nu skal det blive spændende, om det er samlet rigtigt, om det holder. Ellers så er der våd sovepose resten af ugen. Så det håber jeg virkelig. Men ellers så, det har været en hård dag i dag. Der er rigtig mange, der er kommet ind sent, og det har været varmt og fugtigt, og ja. Men selve benene, jeg ømme i lårene rimelig meget. Det var en hård omgang med alle de her sten og nedløb og så videre. Så jeg kan godt mærke, at den har trukket søm ud. Nu håber jeg på i morgen, at jeg får det lidt bedre i min lår. Så jeg vil smide 2 negle, de 2 store tå negle. Dem har jeg lige fået drænet eller boret hul ned igennem her til aften. Jeg glemte at filme det, det ville jeg ellers gerne have gjort. Men nej, der er boret og drænet blod fra som har ligesom lå trykket på neglen. Så det håber jeg, at det måske kan fjerne lidt af ømheden i morgen, når vi skal løbe. I morgen der er det kun 30 km, til gengæld ved jeg, at det bliver en rigtig hård 30 km med en masse mudder. Så det skal nok blive spændende. Men ellers så tror jeg stadig på det. Det er ikke sikkert, at det bliver lige så hurtigt, som det har været, men indtil videre så er jeg meget godt tilfreds. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan få sovet lidt, og så må vi se, hvordan det går i morgen. Det er så dag 3, og det har pisset ned hele natten, og alt er sådan rimelig fugtigt. Men vi er ved at gøre klar til at tage afsted. Vi skal smutte her om en time og 10 minutter. Den er så kun 30 km i dag, til gengæld så er det til hoftehøj mudder. En hel del af det, ved jeg. Så det bliver morsomt at prøve af, og det skal da helt klart med på videoen, når vi kommer dertil. Lige nu der står jeg i et køkken, der er i forbindelse med der, hvor vi har sovet, og det ligner jo HTH, når det er bedst. Men det er i hvert fald dejligt at kunne komme ind og lige få pakket tasken og sådan noget, når det nu har pisset ned hele natten. Men jeg vender pænt tilbage nu, når jeg er ude på ruten igen. Jamen så er vi klar igen ved startstregen, og det er dag 3, den er 30 km, og det skulle være med en masse mudder.
Så det skal nok blive spændende i dag. Jeg har besluttet at tage det stille og roligt i dag, så jeg ikke smadrer mig selv fuldstændig til i morgen, hvor det er mange bakker, som er en svage del, og så den lange på torsdag. Jeff, fresh. Looking good today. Thank you. You know, I had my makeup done last night. You know, facial, the steam mist and mist, a little bit of a mustache. Yeah. Got a shave. I can see. Yeah, trimmed, just trimmed a little bit. Trimmed a little bit. Right. The dirty boy look. Fabby. Okay, så kom der mudder. Spændende. Så er det godt, der kun er 6-27 km igen med mudder. Fedt! Noget fedt trail, det må man give dem. Det er super fedt.
fået vand. Derovre der var godt nok dybt herovre. Der sank jeg lige i til hoften. Men nu er der altså mudder for alle pengene. Men det har været meget godt. Det skifter sådan lidt mellem rigtig dyb mudder sådan til, i hvert fald til knæene. Og så til, at man så lige er i en flod eller et eller andet. Som så gør det godt igen, og ligesom man får skyllet skoene lidt ud. Men det trækker energi ud i den her skub, så man sveder. Shit, der er sygt. Så ikke der. Nå. Ja. Nå. Vi ses ikke. Nu begynder det altså at blive hårdt. I de sidste 10 km har vi bare gået i mudder og mudder og mudder. Jeg skal bare prøve at se her engang. Prøv at se her. Det hiver simpelthen bare al luften ud af en. Det er simpelthen så hårdt at gå i. Og jeg tænker bare, at det kan bare ikke blive ved med at være så mudret. Men det er jeg bange for, at der gør. Og der er 13 km hjem endnu. Så jeg håber ikke, det er 13 km mere med det her. Nå. Hold nu op. Så er jeg lige kommet ud af junglen og har løbet en 4-5 km, så kommer man lige ud her. Og der er stejende hedt her. Jeg var lovet 38 til 40 grader i dag, så det tror jeg også, der til gengæld så er det mega fugtigt fra det der skyld, som der kom i går nat. Så det her, det er sgu, det er Sahara om igen, bare en højere luftfugtighed. Så nu er vi snart løbet 28, så der skulle være en 3-4 stykker hjem. Thanks, buddy. Det var så dag 4, eller stage 4, og det her det var så byen, den der lille by vi har sovet i, og det har været super hyggeligt. Jeg var lidt ærgerlig over, at jeg ikke nåede at få det filmet i går, men jeg var nede og bade sammen med en masse af ungerne her, og hoppede i floden, og de kom og gav halskæder og sådan noget der, så det har været super hyggeligt. Jeg har en lille smule kvalme i dag, og jeg ved sgu ikke rigtigt. Jeg ved, jeg har egentlig hydreret godt nok, og jeg har fået mit salt, så jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Men nu må vi se, hvordan det går. Derudover så har jeg helt vildt ondt i min lår, og det skyldes jo selvfølgelig alle de her nedløb, som der har været. Så jeg prøver at tage det stille og roligt i dag. Jeg fik ikke helt taget det så stille og roligt, som jeg gerne ville i går. Og i morgen er den jo 92. Så hvis jeg skal overleve i dag og kunne løbe i morgen også, så bliver jeg nok nødt til at tage det lidt stille og roligt. Så nu må vi se, hvordan det går. Men klokken den er nu 3 minutter i 6.
Vi vågnede klokken 4 eller halv 4 i morges med hønsene der og hanen der galede og hunden der gøede og så videre. Og så var det bare op. Så ja, nu er vi ved at gøre klar til start, og så må vi se at komme afsted. So have a good one, Daniel. You too, Patrick. We'll see you later. Definitely. How is it going? Good so far. Enjoying it. Feet are feeling well? Feet are alright. Legs are a little bit sore. And the Hogas, they're still All is holding good. up. Holding up great. 26 kilometers in. Okay. At 2 p.m. 2 p.m. The short course at CP3. 26 kilometers in. Okay. I didn't realise it was What happened then? Short course. That's all. 2 p.m. Cut off 2 p.m. 3. At CP3. Which is 26 kilometers in. Okay, so you've got to be there by 2 p.m. Right. My countdown for everyone again, please, for the camera. Okay? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Så skal vi i gang med klatringen. Der skulle, det ser rimelig spændende ud. Det er våde sten, og alternativet det er vand. Og herovre der skal vi med en gummibåd over, kan jeg se. Så det er rimelig spændende. Det er lækkert. Good way to get cooled down. Watch out, very slippery. Hola. No. So how is it going? Good. Så skal vi sgu ud og sejle, du. Nu skulle der så komme 10 km, som skulle være rigtig hårde, så der skulle vi indstille os på, at det ville tage nogle timer de næste 10 km. Så der skal nok komme lidt tudefjæs på fra min side af. Jeg synes egentlig de første, ja de siger det er 10 minutter, det siger kun 16,5. Men synes jeg egentlig er gået meget godt. Så nu er jeg så lidt spændt på, om det rent faktisk, vi har løbet 10, og så bare det GPS'en, der ikke har kunne fange det, eller om det er dem, der fucker op. Men jeg håber på, at det er GPS'en, så vi rent faktisk har løbet 10 km. Det ville være fantastisk. Så er vi ved at være i land.
er vi i gang med noget tæt jungle her, og der har bare været de mest sindssyge stigninger, hvor det har regnet hele morgen. Fik jeg også at vide her til morgen, at der vil med 100% sikkerhed ikke være nogen regn. Men det har stort set regnet lige siden. Så, og derfor så er underlaget pisseglat. Og så har der bare været de mest sindssyge stigninger, så det har været sådan noget med, at jeg måtte blokere med stavene, og så træde på dem, og så sådan et skridt ad gangen. Men det er super flot. Det er super flot. Så det er jo spændende, at man ved ikke, hvad der sker rundt om næste hjørne. Jeg håber, I kan se noget, selvom linsen den er beskidt og våd. Jeg kan simpelthen ikke tørre den af. Der er ikke noget. Jeg har ikke noget tør, der kan tørre den af på. Men hvis I kigger opad her, jeg ved ikke, om det kan give et billede, men det er nogle af de klatringer, som jeg har bøvlet med her den sidste, hold da kæft, snart 2 timer. Jeg er kommet 4 kilometer. Det er helt åndssvagt. Prøv at se her. Og så er det så hjernedødt glat, så man kurer bare på røv og albuer både op og ned ad skrænterne. Så det bliver hårdt. Der er stadig 6 km til checkpoint, og jeg er sådan ved at være lidt lav på vand, så det er ikke skide godt. Nu begynder det at blive varmt. Så jeg vil se at komme afsted. Okay, det her det er så rimelig skærligt. Jeg har været ved at styrte ned 3 gange af de skrænter der. Det er bare sådan noget, ja, det går lige ned. Jeg hører, der er en flod nede i bunden et eller andet sted, men det er godt nok, det er sådan lige når en gren eller noget andet hænger fast i en rygsæk, så bliver man lige slået ud af kurs. Nå. Jeg glæder mig til snart at få noget vand. Jeg prøver at se, om ikke jeg kan tage lidt af det nede i floden. Men helt åndssvagt. Nå, jeg kom ned ad skrænten og kom ned til floden her. Nu skal I bare se noget sejt. Jeg bare se her. Så kan vi få noget vand.
What's up? Better shape than yesterday. Yeah. Yeah, you were not good yesterday. I'm videoing. Oh, you're videoing me? Yeah! Better. Our medics. How clean I am. Our medic team. Ah. Do you like it? Nice! Have you been running in the jungle? Oh, how did you guess? Jungle Rumble? Yeah. No running. No running. No running, apart from sliding on my arms down slopes. I know that feeling. Sorry. Take the needle a little bit up. Sorry. And it's in the flesh. Thanks. If I take it out and then we'll push from here. Yeah, no, I was you're welcome. I was wrong, hey? Ja. Det var så dag 4, og nu sidder vi lige her og har fået ordnet vores tæer, og folk de sidste er kommet ind med lidt småskader og splinter i fingrene og sådan lidt, men ellers så lader det til, at det er gået okay. Så jeg håber på, at vi kommer godt i gang i morgen, og vi starter i morgen klokken 5, og så er det bare derudad. Og vi skal nå de første 50 km inden klokken 3, så det burde være muligt. Så jeg satser på at kunne løbe igennem i morgen, og så komme i mål i morgen aften. Eller i morgen nat bliver det jo nok. Ja. Så jeg regner med, at vi giver den gas i morgen. Jeg har desværre ikke kunnet nå at filme så meget i dag, fordi at på et tidspunkt så... da vi begyndte at skulle op af de stejle stigninger og så videre, da jeg så ville til at filme, så siger kameraet bare, at temperaturen var for høj, så der var bare sådan et billede af termometer på. Så det siger lidt om, hvor varmt det har været i dag. Men jeg håber, at det bliver lidt mere stille og roligt i morgen. Godmorgen. Ja, så er det blevet morgen, og det er sidste dag, eller det kommer an på, om man kan gennemføre hele distancen på en dag, men det satser jeg på. Vi startede klokken 5 i morges, og derfor så har vi har været i gang i små 50 minutter nu, og solen er ved at stå op nu. Jeg har lige spist min morgenmad, og nu er planen den, at jeg prøver at løbe så meget som muligt her fra formiddagen af, hvor det både er køligt og vi har lidt grusvej, men stadigvæk bevarer lidt energi til senere i dag. Ruten i dag er 92 km, og den vil blive blandet af noget bakkeløb, og så kommer der 20 km flod, og så sådan noget blandet jungle og noget grusvej. Så det er sådan lidt af det hele. Bare for at holde gang i alle de ømme muskler. Jeg satser på, at jeg vil nå ind i det, der hedder checkpoint 5 eller 4. Men efter de første 50 km skal man der noget inden klokken 3. Ellers så skal man overnatte der, og så fortsætte med den sidste maraton i morgen. Og det ville være rigtig rart at nå det inden, og det satser jeg på. Det lyder i hvert fald meget sandsynligt med den cut-off tid.
Men det kommer selvfølgelig også an på, hvor varmt bliver det. I går, ja, der blev det jo så varmt, så selv kameraet blev overheatet og fungerede ikke. Så det siger lidt om, at det måske ikke ser sådan ud, men det er rent faktisk sindssygt varmt. Det var dejligt, jeg kan se, at jeg ligger. I går så vi lige de samlede resultater, og jeg kan se, at jeg har en placering, der ligger på en 10. plads. Og det er jo fantastisk, men jeg tror, vi startede med 30 løbere. Så det er jeg meget godt tilfreds med. Jeg er 32 løbere, og der er så en del, der er udgået med skader og dehydrering og sådan noget. Men nu vil jeg så meget gerne holde den plads, og det vil jeg selvfølgelig prøve på, men det vigtigste af det hele, det er jo at holde sig skadesfri, så man i hvert fald kommer sikkert i mål. Men jeg vender tilbage lidt senere, når der er kommet gang i den igen. Hola. Hola. Det er jo så en hel masse af de landsbyer, som vi er kommet igennem. Det her var så klart den største, men det er rigtig hyggeligt at komme igennem de der byer, hvor folk står og klapper og sidder ude og venter. Og det giver sådan lige lidt ekstra energi, selvom der er 82 km endnu. Så det kan vi godt bruge lidt af. Så, hola! Jeg ved ikke rigtigt, de filmer mig, og jeg filmer dem. Jeg ved ikke rigtig, hvem der kigger på hvem. Så, ja. See you guys. Yoo-hoo!
men så er jeg løbet lige knap 20 km, og klokken den er 7:54. Så det er gået sådan okay lige indtil for 3 km siden. Der skete der det her. Og det vil sige, at nu tager Fabio et billede af mig. Altså jeg skvattede lige, og så satte det ned mellem to sten, og så knækkede den. Så jeg har så lige de der omkring 70 km med én stav. Så nu må vi håbe, at ikke det er alt for vildt terræn. Men vi er blevet lovet en masse floder, og her der går vi pænt i gang med at bevæge os ned igennem den første af dem. Og jeg ved, at på et tidspunkt skulle der komme 20 km flod. Så noget lignende det her. Men jeg ved bare ikke, om det er den, der kommer nu. Men ja, vi skal jo igennem den. Men ellers super lækkert. Det har regnet lidt her til morgen. Og ja, I kan prøve at se, det er ellers super lækkert. Det er 20 km med sådan noget her, så bliver det med hårdt. Det er der ikke nogen tvivl om. Også fordi man bliver ved med at få flere sand i skoene. Så ja, men ikke noget flyveri, der er langt hjem. Så, men jeg har så fundet ud af, at det er så åbenbart nu, at vi skal have de her 20 km flod. Og det er sådan noget ind og ud af floden og så videre. Men ja, nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Nu har vi gået 3 km i det her, og der er kun 17 km igen. Det skal nok blive en lang dag. Jeg er godt træt af det allerede. Det er helt vildt hårdt for knæene med alle de der kampsten og sådan noget der, man træder på hele tiden. Så kommer man lige lidt op af vandet, og så går man på sådan noget her. Og så ned i vandet igen, ikke? Så det var det forkerte tidspunkt, jeg knækkede min stav på i hvert fald. Så ja, det bliver næsten, at det at komme ud af det her om 17 km, det bliver næsten ligesom at komme i mål, og bare kan få lov til at løbe på noget andet underlag end kampsten her. Ja, nu ser jeg løbe, ikke? Der er ikke meget løberi over det her. Nå, vi ses senere. Lige nu der synes jeg godt nok, det ser lidt sort ud. Det er stort set skybrud. Og siden sidst er der gået 1 kilometer. Så der er stadig 16 kilometer igen. At det her flod lort her. Det synes jeg er skide fantastisk. Der skal grave skidt lige nu efter
der det positive i det. Så, men priserne var jo sjældent ved, så normalt kommer man ud af dem på et eller andet tidspunkt igen. Så jeg går og glæder mig til at komme til et checkpoint. Ikke fordi jeg har brug for noget, bare fordi så ved jeg, at der er man nået til checkpoint længere. Indtil videre, så har vi kun været på checkpoint 1, og der er 7, så ja, det er lidt tough lige nu, men det bliver forhåbentlig bedre. Så er vi kommet ud af floden, og det er jo fantastisk. Jeg tror, at det var fordi, at det var ved 20 km, at man skulle ned i floden, og så følge floden. Og ikke at floden skulle man være i 20 km. Altså at man skulle ikke gå i floden i 20 km. Og det er jeg rigtig glad for, fordi det havde taget lang tid, og det havde gjort ondt i knæene. Det gør det allerede, men nu er der i hvert fald noget, man kan løbe på igen. Så nu regner jeg med at få den givet lidt gas igen og få hentet noget af det tabte tid her. Glad for at være kommet ud af det. Hold kæft noget lort at gå i. Det var sådan, så man hele tiden gled. Altså, det har jo helt klart været det forkerte skovalg for mit vedkommende. Både med hensyn til mudder og glatte sten. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Nå, vi må se hvordan det går. Jeg har faktisk lige taget mig tid til at sætte mig i en lille å og få skyllet mine tæer og rense mine sokker for sten fra floden og få skyllet skoene og sådan noget. Og det var faktisk rigtig hyggeligt lige at sidde 5 minutter og bare sige skide vejr med tid og race og det hele. Og lige sådan få en god følelse tilbage i fødderne og sådan noget der. Så nu synes jeg, at jeg begynder at få lidt energi igen. Så en vigtig lektie ved ultraløb, det er, at krisen den bliver ikke ved. Man kommer hele tiden ud igen på den anden side. Det synes jeg er dejligt at vide. Så vi er ved frisk mod og klør på igen. Det gode ved, at det er overskyet og det regner, det er jo, at ikke man bøvler med at dehydrere og sådan nogle ting. Så det er faktisk helt rart. Så det kører. Vi fortsætter. Så er vi i gang her. Og ja, den er noget mere venlig at komme op af, end den tidligere store flod var. Men jeg skal ikke håbe, den er for lang. Men ellers så går det sådan nogenlunde derudad. Lige nu er vi oppe på snart 33 km. Så hvis ellers ikke vi brækker benene i det her, så er der håb forude. Så vi følges lidt ad og prøver at holde hinanden lidt op her. Så lidt i delen på beef jerky. Så men vi kan lige prøve at se en gang, det er ellers super flot her. There's not any red flags in there, right? Okay. You gotta be kidding. Oh, that's mean. Right down in the river again. Yeah. Meget federe.
at det skulle så lige være, at der ikke kun var 35 km, jeg havde løbet. Men terrænet, det er sgu fedt. Det er der altså. Det med multitask. Jeg må selv at koncentrere mig om at løbe. Og det ser ud som om, at der bliver kæmpet her. Det er jeg glad for, at det ikke er mig. Men det virker som om, jeg kommer til at skal løbe lidt længere. Og det er lige før vi ikke når det. Inden, Sí. Nice. Good job. You're welcome. You too. Good job. Thank you. Ja, de skal så lige have en 25-30 stykker over der. De skal nok nå at blive trætte i armene. Så har jeg fået spist mine Asian noodles med oksekød. Og nu har jeg gået et par minutter her, for lige at få blodet tilbage i benene. Jeg har måttet finde mig en pind. Jeg kan godt mærke, at det jeg kun havde en stav, det gav ondt i ryggen, synes jeg. Så lige nu, der synes jeg godt nok ikke, der er meget energi i de der Asian noodles. Jeg er godt nok lige lidt flad, men der er også kun 1 kilometer til checkpoint. Så det trøster mig lidt ved. Og når jeg når til checkpoint, så er der 30 km hjem. Synes jeg faktisk stadigvæk lyder langt lige nu. Så jeg håber, at jeg snart kommer ud af krisen. Det må være krisen nummer 2 på turen her. Så jeg vender tilbage, når jeg er ude på den anden side af krisen. Hola! Now it's up. Nu er der 15 km tilbage cirka. Der er sådan lidt uvished. Nogen siger det ene, nogen siger det andet, men cirka 15 km. Og jeg tror, at cirka de 10 af dem er op ad bakke.
simpelthen alle tænderne ud af munden på ham, løbsarrangøren, når jeg kommer ned. Eller også begynder jeg bare at tude. Jeg har ellers været sådan rimelig presset her i et stykke tid, men så lige pludselig så tog fanden ved mig. Nu vil jeg bare ned til det næst sidste checkpoint, som lige har været, som vi jo så. Og lige sådan, been there, done that. Sorry. Så nu skal jeg op til sidste checkpoint, og så er det mållinjen bagefter. Så om halvanden time vil jeg tro, så når jeg næste checkpoint. Den er nu 16, det vil sige 17:30. Jeg håber på, at jeg kan nå checkpoint ved 17:30 tiden. Men jeg er ked af, at jeg lige skovlet en spaghetti bolognese indenbords. Den synes jeg skulle lige er lidt urolig. Nå, jeg skal i gang med min kæp og min gåstav. Nu er der nogle kilometer op ad bakke her, og det gør naller i ballerne og i hofterne. Så jeg må hellere ty til hjælpemidlerne. Så ses vi senere. Selvom man er smadret, så er det sgu flot. Det må jeg sige. Nå, nu er der cirka 1 kilometer til det sidste checkpoint. Og så er der lidt usikkerhed på. Hvor langt der er ned til mållinjen. Jeg har hørt 1,4, og jeg har hørt 3, og jeg har hørt 6. Jeg har faktisk også hørt 5. Så der er nogen, der får ret. Det er jeg ret overbevist om. Men det vil jeg gerne lige have vidst. Det ville være fedt lige at vide nu, hvor langt der er hjem. Men det tager vi med. Nu er vi i hvert fald snart ved at være der. Så næste gang jeg tænder på kamera, så er det fordi jeg løber over mållinjen og er færdig med Jungle Ultra Race. Fuck, det har været hårdt. Det er helt åndssvagt. Nå, nu går det ned ad bakken, nu skal jeg løbe. Det er nemlig det eneste tidspunkt, jeg kan løbe. Når jeg skal løbe lige ud, så føles det, som jeg løber op ad en 10 grader stigning. Så mine ben, de vil ikke rigtigt, som jeg vil mere. Men nu går det ned ad bakken, så det skal jeg lige udnytte. Vi ses.
van a recibir al 150, el 150 está llegando a la mesa, a unos 4 metros, 3, 2, 1, 0, llegó a la final. Llegó el objetivo de poder llegar a la meta final. Y qué enorme alegría poder 5:25 exactamente llegó a la meta final en este proyecto, el más largo de todos. Es el 150. El 150. Good. Oh man, I heard that you want it? You mean to eat it? I understood that the river was really high. We should run in it. So when I was swearing you. Cheers, guys. Good work. Thanks. I'm glad. Maybe I just haven't run fast enough. Haven't used enough energy. No way. No fucking way. Tillykke med det. Tak skal du have, min ven. Var det sejt? Det var fantastisk. Det ser jo mega frisk ud. Jamen, jeg har det også okay. Det er jo ikke en eller anden, der kravlede hen over målstregen. Nå, som I ser, så er vi kommet i mål, og jeg er kommet i mål på lige godt 12 timer. Og jeg er helt færdig med løbet. 230 km ultraløb gennem Amazonasjunglen. Det er fantastisk. Og så har man fået sådan en lille diskret øl her, når man kommer i mål. Det er simpelthen fantastisk. En fed følelse. Og jeg har tænkt på både dig, min skat, og dig, Julie, og dig, Lukas, hver eneste dag, når jeg har løbet. Det har simpelthen været fantastisk i kompas huset derhjemme, mens. Ja. Nå, det er jo. Så nu vi ses. Så fik vi endelig set Sonny komme tilbage som en såret kriger. Når man løber ultraløb, så får man lidt knups en gang imellem. Prøv at se her. Søster. Nogen vil vælge at kalde det der klumpfod med sår. Det er så dagen derpå. Har fået, i går aften sad vi og drak en masse kold øl til klokken var 1:30 og sad og snakkede alle sammen, og det var super hyggeligt. Så det var dejligt at komme i mål og komme hjem og få sat hængekøjen op igen og få et bad og få nogle kolde øl og lige slappe af og stå op her til morgen og rent faktisk ikke skulle lige ud og løbe. Så det er fantastisk, den følelse at have gennemført de her ultraløb giver, den er helt fantastisk. Altså det efterfølgende, man føler virkelig, at man har udrettet et eller andet. Og alle har den der selvtilfredsstillelse, at fuck, jeg gjorde det. Altså, alle har været i tvivl, om man kunne gennemføre. Selvfølgelig er der de her 8-10 sådan elite-løbere, som ikke laver andet end at løbe. De er selvfølgelig mere selvsikre, men der smutter også et par af dem, som udgår på grund af dehydrering eller skader og sådan noget. Sådan alt i alt, så synes jeg, at det har været et rigtig godt løb. Der er ikke nogen tvivl om, at i forhold til Sahara har det været et meget psykologisk hårdt løb, fordi du er våd 24/7 stort set.
det regner. Det har regnet ekstremt meget den uge her. Så vi har været våd stort set siden vi kom. Og alt er vådt. Alt er mudret, alt er beskidt. Og når du kommer hjem i lejren, efter du har løbet måske 5, 6, 7, 8 timer, jamen så skal du først til at sætte hængekøje og gå ned i floden og skylle udstyr og prøve at få lidt styr over alle de ting, du har. Der er ingen tvivl om, det er hårdt, og derudover er terrænet selvfølgelig rigtig udfordrende med masser af floder og masser af glatte sten og mudder og sådan noget. Og der er ikke nogen tvivl om, at skoene, jeg havde valgt, var forkert set ud fra den betragtning af hvor meget sten og mudder og sådan nogle ting, der har været. Men så igen, så har der også været, nu blev ruten jo lagt lidt om på grund af, at alle floderne de steg. Og at man så ikke kunne redde os i tilfælde af, at der skete noget. Så derfor så var der lidt mere grusvej til sidst i løbet i går. Og der har det helt klart været en fordel, at jeg har haft nogle sko med noget mere stabilitet. Men skulle jeg gøre det om, så ville jeg finde en sko med samme stabilitet, men med en væsentligt bedre mønster på. Men en fantastisk oplevelse, og man har mødt en masse mennesker fra hele verden, og man har fået en kæmpe udfordring. Så nu skal der ske det, at vi skal ind til byen og have overrakt vores medaljer. Og så i morgen er der en fest tilbage på hotellet, som alle venter på nu faktisk at komme tilbage til hotellet. Vi har lige et par slippers og et par shorts og en t-shirt til lige at klare os med i dag. Så dagen skal bare gå med at slappe af og lige ind til byen. Der er sådan en byfest i forbindelse med det her løb, som borgmesteren overrækker medaljer og sådan noget. Så det bliver meget sjovt. Men alt i alt fedt løb, og jeg er glad for, at det er overstået, men vil helt klart gøre det igen, hvis det er det. Men, Maratón de los Andes a la Amazonía. Estamos a la espera también de los participantes locales para que se les entregue el distintivo. Exaltemos al voto frente en la patria de que relevó. Exaltemos al voto frente en la patria de que relevó. Exaltemos al voto frente en la patria de que relevó. Queen, Bobby.
Excuse me?